Ja, hej med jer. Her er en update fra mit effektline, og det er jo så faktisk sidst på dagen, hvor her til morgen, der var det hele skilt ad, og der blev fanget mine blå hairs, og det vil sige, at, at nu er det hele sådan faldet til ro igen, og vandet er også rimelig klart. Glasset er renset, og sådan ser det så ud nu med den fiskebestand, der er. De store maller, de ligger hernede i bunden, kan man se. De ligger hernede. Og svampen kører herovre bagved med fuld power. Men nu bliver det altså en ultrakort video, det her af det her effekt line. 720 liters med planter, lidt rødder er der kommet i, der er bygget sådan en solo op herhenne i, eller skal vi sige sådan en, jeg har egentlig lavet sådan, at det ikke er bygget op i hjørnet, men der stikker lidt gren ud i en af enderne, og så kommer der sådan en klump her i midten, eller lidt ud af midten, og så inden der har du faktisk midten af akvariet, det går lidt ind til baggrunden, og herover har man sådan set de tætte planter. Så skal jeg lige købe noget gødning igen, så jeg kan få gang i det, fordi man kan godt se på valsnererne, når de begynder at sulte, når der ikke er nok næring i, hvad hedder det, eller i hvert fald det der skal til. Når du ikke kører med CO2, så er du nødt til at gøde, så enkelt er det bare. Så, men så ser det altså ud nu. Jeg synes faktisk, det blev en rigtig, rigtig flot. Jeg er mega tilfreds. Det er altid enormt besværligt at vide, om man lander det, når man begynder at pille ved noget af det. Så der er tilført en rod, der er reduceret lidt i hvad hedder det, nogle af planterne, altså i form af, at der er beskåret noget på Anubias-planten. Og så herover er der egentlig bare flyttet, altså planterne herover fra siden er flyttet over i siden herover i højre side, og gør nu, at det er lidt tættere og lidt sværere at måske at se svampen, men jeg synes alt i alt, at det er super fint, som det er her. Det gør også, at cirkulationen er bedre, og dermed så kan man se på bunden også, at skidtet, det ligger ikke sådan, det er ligesom, det er taget lidt fra bunden, altså spult henover med vandbevægelsen, så jeg synes faktisk, det er rigtig flot. Og nu dominerer, kan man sige, de orange farver selvfølgelig, og der kommer meget mere liv i de her turbo barber, og jeg kan sgu aldrig huske navnet på dem, men altså de bevæger sig faktisk over det hele nu her. Det ser rigtig flot ud, så yes, giv det et like, hvis I kan lide det nye setup, jeg har lavet her. Jeg synes faktisk, det lykkes over al forventning, og og fiskene kan bevæge sig i de områder, jeg tænker, at det passer dem med både huler og det ene og det andet. Så det var alt herfra. Hej hej.